På Nyrup? Nej, det kan ikke jeg lave på Nyrup. Det kan jeg godt. Ja, ja, det er jo, ja, kan det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er altid rart, når man får besøg af Poul op og siger, goddag, statsminister. Går det godt i Danmark for tiden? Det synes jeg er meget rart. Ja, pjat. Jamen, det er sjovt, det hele der. Jeg kan sgu ikke selv høre det. Altså, jo, nu kan jeg høre det, når du sidder. Ikke? Ja. Men folk, når man kommer gående i et eller andet supermarked, siger, nå, der går du. Ja, der går du. Det er sjovt. Det er sjovt. Det er fordi, du har den der, ja, jeg ved sgu ikke, hvor du kører ned. Ja. Ja.